forrygende flot forestilling om den amerikanske borgerkrig. Inden jeg overlader scenen til vores dygtige aktører, har jeg dog nogle praktiske bemærkninger. Der er rygning forbudt på tribunerne. Og ligesom i biograferne vil jeg bede om at slukke mobilen og lade svinden på lydløs. I løbet af forestillingen vil der blive afgivet en del salver med sort krudt, og det er noget, der larmer rigtig meget. Så hvis I har små børn, så hold dem for ørerne, når det rigtig brager løs. Tøjhusmuseet har i øjeblikket 2 særudstillinger indenfor på museet. Dels en om den danske her i 1700-tallet, dels en om renæssancen, som vi jo naturligvis gerne vil anbefale. De næste 9 dage har vi her på banen en storslået ridderturnering 2 gange dagligt. Hvis I ikke allerede har købt billetter til den, vil jeg naturligvis råde til at købe det på vejen ud i museets kiosk. Værsgo, sir. Ja, tak. Det næste, kære publikum, det er en musket, som der vil blive fyret af. Værsgo. Lidt højere igen. Ja, så. Du skal holde ret her. Og andet er for sød. Vi prøver her at simulere, hvordan det slag kunne have foregået. Og selvom vi er meget tæt afstand, så er det faktisk ikke urealistisk. Vi har billeder, hvor folk står og skyder på hinanden i rækker, undervis af mennesker. Og de har svært ved at komme til at skyde, for geværgrundene rammer hinanden. Men her prøver vi at gøre det igen. Som sagt, 1863. Den amerikanske borgerkrig er på sit højeste. I nordsiden, folk i blot, har de slået lejr, simulerer vi, og sender en vagt ud for at holde øje for hinanden. Det er sikkert rigtig godt her på pladsen. Så vi ser, at der er 3 folk, der er gået ud. Den ene er i grønt, det er fordi han er en sharpshooter. Det vil sige, at han bliver sendt først ud i felten, og han holder øje med deres kammerater i sovestrøm. Vi har her at gøre med en riflemusket. En musket, der kan skyde væsentligt bedre end bare 50 år tidligere, hvor vi havde flægtlåsvåben, der var upålidelige og langsomme. Men lige nu har vi fået fænghænder, og vi har fået riflemusketter, så vi kan skyde længere og hurtigere og normalt hele tiden. Men en blodig borgerkrig at gøre. Lige nu ser det rigtig fredeligt ud. Og kanonen kan skyde. Forstanderne har fået lejre for natten. Der bliver typisk lavet mad. Synger sammen. Der er masser af alkohol. Det er pludselig over. Endelig kalder der så hun tager nu lige. Så der skyder dem. Ja. Og smutter videre. Kavaleriets opgave har ændret sig i den seneste krig. Nu er det opklaringen. Øjnene, hærens øjne, der skal ud og spejle, hvor fjenden ligger sig. Julespilet vagt, der skynder sig og trækker sig tilbage. Nu ligger langt i langt. Samtidig kan vi se, at fjendens modsatte fløj. Kommer der infanteri.
ser en mand med en kikkert. Der lidt skal have et overblik. Sætter der til en batteri frem. Og får til at tage skud ud på noget. Så meget på fjenden, så deres mentale helbred er også blevet lastet, de begyndte at flygte. Taktikken var at give dem så meget tag, at de blev skudt ihjel, eller ikke dem, at de løb. Det ser ikke ud som om, nogen har bare været tænkt sig at vide nu. Trækker sig lidt tilbage. Synes, at man trækker sig tilbage. Det er mentalt med kanonen, plus de undertal. Man trækker sig også lidt. Hvis man er til at placere, det er svært. Jeg styrer hver deres liv. Forsvaret har ikke særlig godt med kanonen. Jeg kan se, det slår. Det slår over. Det slår ud. Varianten 63, hvor 21 næste væk.
er klar til at tage slagmarken. Jeg tror ikke Syden har slået helt endnu. Anført af Jens Kimmerich. Det er det eneste fra de medtidende. Han har klaret værre end det her for. Når der står 600 med, så kan man nok ilden i luften hele tiden. Det vil sige, at der hele tiden er der bliver lidt røret i disciplinen. De skulle lave det her ilden går dertil. Ja. Står sådan som en lille angreb. Trækker sig